Vi skal lave en video om funktioner, så vi forklarer hvad det er og hvad det gør. En funktion er en sammenhæng mellem to variabelstørrelser, en uafhængig x og en afhængig f af x. Vi kan selv bestemme x-værdien, og f af x er den funktion, som skal udregne stykket. Man kan også sige, at f af x er en funktionsmaskine, som er indstillet med en ligning. Vi må indsætte en x-værdi eller et input. Funktionsmaskinen sætter så vores x-værdi ind på x plads og udregner stykket, så vi får et resultat. Også lektier. Til tider. En uafhængig variabel er en variabelstørrelse, som ikke er afhængig af andre variabler. X er en uafhængig variabel, fordi det eneste, der kan ændre x's værdi, er os selv. Hvorimod f af x er en afhængig variabel. Den er nemlig afhængig af x's værdi. Altså hvis vi ændrer x, så bliver f af x også ændret. Men det kan ikke være omvendt. En lineær linje er en linje i et koordinatsystem, som er kontinuerlig. Det vil sige, at der er ingen huller eller sving i linjen. Her kan vi se, det her er en lineær linje, fordi der ikke er nogen sving eller huller. Denne linje er ikke lineær, fordi at der er sving. Proportionalitet er, når en linje i et koordinatsystem stiger eller falder med den samme værdi hos både y og x. Det kan man se på denne linje her, da den både går op af y med samme værdi, som den går ud af x. Handlingstal er det tal, linjen i et koordinatsystem stiger eller falder med, hvis du fra linjen går 1 ud af x og finder den lodrette afstand til linjen. Her der kan vi se, at når den går 1 hen i x, går den 3 op af y. Derfor er handlingstallet 3. Et skæringspunkt er det punkt, hvor to eller flere linjer skærer hinanden i et koordinatsystem. Som for eksempel her, hvor linje 1 og linje 2 skærer hinanden i punktet 0,0. En tabel er et slags diagram, som giver et overblik over statistikker eller resultater. Man kan for eksempel bruge det til at se, hvor meget en ligning skal hælde i et koordinatsystem. Man kan også bruge det til at se, hvor meget en funktion den vil stige. Hvis man har for eksempel her, så vil 1 det giver 3, 2 giver 5, og 3 giver 7 osv. Et koordinatsæt er et bestemt punkt på et koordinatsystem. Hvis for eksempel x-værdien er 3 og y-værdien er 2.